Selerne er dusk, sæderne er dusk, de smalle, der er ikke plads til små tykke danskere på. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske bombas. Min kanal. Velkommen til Så er dagen skulle gå i gang, og så er der morgenstund med guld i mund. Lidt guld i mund, ikke så meget. Det er også svært at være vejrudsigtsmand-agtig ting. Der er sådan en kæde af mørk skyer derovre. Kedelig mørk sky har fløjet over os og røgnet den vej der. Jeg var stærkt overbevist om, dengang da jeg så det, så tænkte jeg bare, det bliver bare en skøddag i forhold til i går, hvor vi bare havde de her 18-20 grader, mand. Det var jo sgu lige ved dig, der var den blå Magana i går, mand. Jeg havde lyst til at køre ind i dig, bare fordi du er en idiot. Nå, i går, der havde vi jo de her fantastiske mange grader, ikke? Men man kan jo ikke bare beskylde alle blå Magana-folk for at være træls. Det er ikke fair. Nej. Lad os lige komme tilbage til det, drejer sig om, ikke? Det er jo vejr. Vi er vejrudsigt folk, og vi har tandpasta på mulen, eller hvad sker der? Hvorfor kigger du sådan på mig? Nå, det er fordi, det er mig, der er stjernen. Ah! Det var god, tak skal du have. Åh, sikkert en morgenstund. Ja, det var godt. Lad os grine, lad os le, og lad os have det sjovt i stedet for, fordi det andet er meget bedre. Men det, jeg vil sige, det var bare, at vejret i går var fantastisk, og i dag, der vågner man op til sådan noget mega koldt noget. Altså... Jeg har lidt på fornemmelsen, at folk har tydeligvis ikke øjnene med sig, når de er ude at køre. Ellers er de kejler stadigvæk stået op, fordi dengang da jeg kørte forbi klokken... Hvad var det? Klokken hvad? Hvad var klokken, tror du? Det er sgu da heller ikke. Jeg tager lige også sådan her, så vi styrer på ledningen. Dengang da jeg kørte forbi, der var klokken faktisk omkring 9 eller sådan noget. Skumringsagtigt. Og ved du hvad? Der stod de kejler stadigvæk sjovt nok op. Så blev der mørkt, så kan folk ingenting se. Og du må ikke køre mere end 50 km i timen. Jeg forstår det ikke. Er det så lastbiler, der ikke kan finde ud af at køre her? Jeg ved ikke. Jeg synes, det er frygteligt. Jeg synes, det er ubehageligt. Jeg synes, det er skuffende, at et eller andet sted... Du skal køre udenom Kejl. Din Kejl. Godmorgen og velkommen til. Jeg er på vej ud efter første skolebarn. Og det er der, vi starter. Jeg har ikke fået nogen afmelding, hvilket minder mig om. Det er godt, jeg lige siger det en gang imellem, fordi så kommer lige i tanke om, at skal jeg ikke med bus i morgen tidlig? Det er faktisk første skolebarn, der ikke skal med i Montelli. Vi bremser lige meget hårdt her. Hvorfor skal hun ikke med i Montelli? Det er 9 timer siden. Jamen der går jeg jo i seng for delen. Jeg går i seng klokken 21. Og det er der, jeg slår den der, vil ikke forstyrre os til. Jeg vil fandme have min nattesøvn i ro og fred og mad. Fromage. Omelette de fromage. Men så skal vi sådan set bare op til næste skoledreng. Der bliver vi fri fra grusveje og den kørsel der. Hvorfor delen skal hun ikke med her til morgen? Er hun blevet syg og dejlig, lille pige? Vi ved det ikke! Åh nej, masser af spørgsmål. Vi har intet fået at vide. Vi har bare fået at vide, at barnet skal ikke med. Jamen hvad er det for noget? Jamen så vil jeg tage min morgen lidt mere stille og roligt i stedet for stress. Prøv lige at se det kirsebærtræ derinde. Det er så stor, flot og lyserød. Det er helt vildt lyserød. Oh my god, det er lyserød. Vi ses senere. Jeg har samlet alle skolebørn op. Fundet hende. Første skolebarn skal så umiddelbart ikke med. Vi vidste det ikke før nu. Men det var da godt, jeg registrerede det. Det er lige præcis derfor. Det er godt lige. Men det mig og de mobiltelefonen der. Jeg har min egen på lydløs. Den vibrerer ikke. Den siger ikke kvæk. Der er ingenting. Der er ingen reaktion. Der er ingen respons. Der sker ingenting. Hvis jeg kigger, så gør den sådan noget. Altså. For hunde Bobby Olsen. Nå. 44, det er alt for tidligt. Det er helt kvarter for tidligt. Han ender med at få stress, den bitte dreng herovre, mand. Det er ikke så godt. Det er bedre dreng, han skal til at have stress i sin store tonnegle. Okay, kvarter. Jeg plejer at være der 56 eller sådan noget. Hvis jeg låner lidt af din indkørsel, vil du dø af det, tror du? Nej, vel. Nej, det er præcis det, der mener. Så det gør vi. Vi parkerer lige svin her. Vi ses senere. Spar lige bussen, den er dusk. Det er selerne, er de dusk. Selerne er dusk, sæderne er dusk. De smalle, der er ikke plads til små tykke danskere på. Kan du så lige være stille herovre? Life is life. La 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 na na. La ba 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 life. Na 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 na. Life. Bla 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 bla. Life is life. Bla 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 bla. Jeg har samlet skolebørn, og jeg har sat skolebørn af. Er det dig, der hænger rasler på den måde? Giver du lade være med det? Eller er det min dør? Det er nok min dør. Jeg har egentlig ikke så meget at sige. Det er torsdag. Hold op, det er torsdag.
Så er det fredag morgen, mand. Så skal jeg huske at sige, god weekend! Yeah! Gud, det glemmer jeg engang imellem. Jeg har så travlt med mit eget liv. Du deler dit eget liv, Brian. Nå ja, okay. Godt ord igen. Jamen altså, fordalen der. Det er svært at huske, hvad der er dit og hvad der er mit. Nej, det er ikke. Det, du har købt, det er dit. Og det, jeg har købt, det er mit. Og du skal ikke stjæle. Fingrene væk. Dibooms! Og når det så er sagt, så er det også okay. Jeg har en delens masse venneanmodninger, der popper op inde på YouTube, inde på Facebook lige i øjeblikket, som jeg ikke forstår en hytten, flytten, bytten fis af. Fordi, sjov nok, så er det kvinder, de er single, og de bor i Norge, langt pokker i vold og sådan noget, men de har danske navne. Hvad nu er det for noget virus? Pis, mand. Jeg kender dem ikke. Jeg har ikke lyst til at kende dem. Jeg har det fint, som jeg har det. Life without... Hvad hedder det? Regrets? Nej, det er ikke det. Altså, et liv uden frustrationer. Liv uden frustrationer. Altså der er nødt til at vende gang med hår, og så skal jeg ind til benene og så sige, jeg ved godt, det er ikke fair. Altså, det er ikke fair. Jeg kan godt mærke det. Det, der kommer ud af munden på mig lige om lidt, det er ikke i orden. Men der er bare noget, der går op for en, som man bliver ældre. At kvinder, for nogen af os, er kilden til alle frustrationer. Imens andre kvinder... Det er det der med, mænd og kvinder, de tænker så meget forskelligt. De tænker så meget anderledes. Kvinden tænker med hjertet på familien og kernen og kærlighed og alt sådan noget. Manden, han tænker med hjernen. Han tænker logisk. Han tænker firkantet. Han tænker gode, klare, korte... Og det gør jeg så ikke. Jeg kender ikke noget så klare kort. Men klare, korte løsninger på en opgave, hurtigt, simpelt, nemt, når han sætter sig ned. Så det kan ikke betyde, at han tænker, men alligevel så står konen og prikker ham i øjet og siger, hvad tænker du på? Jeg tænker ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Jo, det kan det faktisk godt. Mandens hjerne, når han sætter sig ned, så kan han godt bare... Så slukkes der. Så sker der ingenting. Men mindre du har fire bogstaver, der gør, at du stadigvæk har hjernemylder og ting og sager, der bare vælter op rundt oven på øverste etage og sådan noget. Altså, jeg er fascineret af de mennesker, der bare kan sætte sig ned, og så er det bare sådan... Der er bare sådan en flad linje, det er det eneste, der kører ind i hovedet på dem. Og ellers så sidder de bare sådan i deres egen lille verden og skubber familielivet lidt væk, fordi... ro. Ro. Kvinden tier stille, hun sidder og læser en bog. Ro. Og så kommer det spørgsmål, hvad tænker du på? Ikke noget. Det kan man ikke! Så bare fordi kvinders hjerner, de tænker 70 ting på én gang, og har ikke rigtig nogen løsninger. Ej, men altså, man skulle virkelig... Nu har jeg levet uden kvinder i et godt stykke tid efterhånden. Jeg er begyndt at finde ro i det. Jeg er begyndt at finde en... Prøv lige med det der. Jeg har fundet en form for ro i et eller andet i det, hvor jeg ligesom har sagt til mig selv og accepteret, jamen, jeg har min datter, jeg elsker min datter, jeg er glad for min datter. Og det er det. Måske skal jeg ikke have mere kvinde ind i mit liv som sådan. Altså, fordi der er også det her, hvor men der er jo også det seksuelle. Der er afladning og opladning og alt muligt andet, fordi der er også noget godt ved kvinder. Det siger jeg ikke, der er. Men jeg siger bare, at der er rigtig mange frustrationspunkter. Og især det der med, at der er nogen, der synes, at sex skal bruges som et våben, for eksempel. Hvorfor helvede skal det være et våben? Hvis du ikke gør det og det og det, så får du ikke sex de næste 14 dage. Prøv at søster lavkage. Hvis du ikke holder op med det der, så ryger du ud af klappen, så finder en anden, der har lyst til at åbne filet. Jamen altså, mennesker. Og det kan godt være, at man er dybt forelsket og alt muligt andet, og man er bare villig til at hoppe og danse og springe, og man skal med mig passe på med ikke at give for meget, fordi så får du for lidt igen, og så er det alligevel ikke samme side i bog, man er på. Der er simpelthen så meget ved det kærlighedsliv, det gør helt ondt, og det er svært at finde noget fornuftigt i en gang med. Wow! Hvor man sidder og tænker, det her, det kan jeg. Fordi jeg tror, jeg har været forelsket tre gange i mit liv. Tre gange i mit liv, tror jeg, jeg har været forelsket. Og alle tre kvinder er gået deres vej. Og så har det sådan lidt, så er det nok ikke meningen, at det skal være mig, og jeg skal være forelsket resten af mit liv. Og det kan jo også godt være, hvis jeg havde haft mere styr på øverste etage med mine bogstaver, og fået det medicin, der skulle til, og de redskaber, der whatever. Så kunne det også godt være, at jeg måske havde nemmere ved at komme videre i livet, eller finde den rette partner, eller... Fordi så matcher søgningen måske bedre. Så matcher søgningen måske bedre, end hvad den har gjort tidligere. Jeg ved det simpelthen ikke. Men man sidder en gang imellem og grubler lidt i, hvorfor er jeg her? Hvorfor er jeg alene? Hvorfor? Og så andre gange, så sidder man bare og tænker, godt... Fordi der er nogle af de her mennesker her, der er så flinke til at dele ting og sager inde på TikTok, og hvordan kvinder de opfører sig, og kvinder de adfærd og sådan noget. Og der er bare en gang imellem, der kan jeg se... De forskellige ting,
at de har egentlig også været i mine partnere. De har også været en del af det, som jeg har haft. Og så sidder jeg og tænker, okay, så er det altså måske mere en kvindeting, end det bare er en hindting. Og så er der måske større sandsynlighed for, at jeg måske ikke finder en, der ikke har det der. Medmindre jeg virkelig, virkelig søger og graver dybt. Men en ting, jeg har fundet ud af, det er, at jeg skal ikke netdate. Det har jeg fundet ud af. Jeg skal enten finde den igennem arbejde. Prøv at kæft, jeg snakker lige her, ikke også? Og hvis det er dig, Uber Fyrst, gå væk. Men det var det så, men det var så ikke lige det. En fotovogn, spiderhytten, arten, tager begge ret. Det skal nok findes på anden vis, anden måde, igennem venner eller bekendt eller et eller andet. Ikke sådan ligesom Kirsten Giftekniv i de gode gamle dage, men noget hen er ikke, altså, det skal komme naturligt. Det skal komme til en, hvor man ligesom har haft muligheden for at støde på det et par gange, og sådan ligesom at fundet ud af, okay, den er altså på den måde hver eneste gang, jeg møder den, og den er faktisk egentlig ret sød, og den er okay, den kan noget. Og det er altså kærlighed er noget mærkeligt noget. Og jeg siger ikke, at det ikke eksisterer derude, men jeg tror bare ikke på, at netdating er vejen frem. Det er simpelthen for kedeligt, for overfladisk. Jeg kan huske de gange, hvor jeg har været inde på nettet, Tinder eller hvad det nu hedder, de forskellige apps der, ikke også? Jeg har bare siddet og swipet lækre piger, grimme piger, lækre piger, og jeg har overhovedet ikke interesseret mig for, hvad de egentlig hed, hvad de egentlig står for, hvad de egentlig rummer eller noget som helst. Du har swipet 50 mennesker i dag, vent til i morgen. Nå, jeg sad bare kedet. Jeg sad gudjømme bare kedet mig, og så gik jeg over på en anden app, så sad jeg og swipet derind, til jeg fik. Du har swipet nok for i dag. Kom igen i morgen. Altså, det er jo så overfladisk, det halve går nok. Kærlighed er bare mærkeligt. Det tror jeg, det er det, jeg vil lukke på. Tak for dag, vi ses morgen. Nej, jeg er på vej over for at tanke, og vi mangler tre streger, gudjømme. Gudjømme, tre streger? Tre streger? Ja, du var i Aalborg i går. Gud, ja, det var jeg også. Og jeg håber, I får en god weekend. Nu er det jo sådan set torsdag for mig og fredag for jer, og hurra for at tillykke med det, og jeg håber, I kommer godt ind i det, og ud af det på den anden side, og jeg tror, der kommer en bil der, men jeg er ikke sikker. Det er altså ikke nemt at kigge gennem alle buske længere. Det var det i vinter. Det er den eneste fordel, der er ved vinter, det er, at man kan kigge gennem buskene. Hvorimod sommer, men så har du så ikke frost om sommeren, hvilket er plusset om sommeren. Hvad det så er, der rasler, så hold op for helvede, det er galt, mand. Vi ses senere. Kør over Changa med det. Nej, du siger det ikke. Okay, jeg lader være med at sige det. Sorry. Skrællemanden sang. De ville have, at han skulle skrælle hele natten lang. Frygteligt, man har sat puder på, og man har gjort dit og datten, og man har spændt efter og spændt op og alt muligt. Og alligevel så hænger en kraftedme og rest. Jeg er til at blive ked af det. Ja, det er sgu da til at blive ked af, ikke? Jeg forstår overhovedet ikke den regning der. Tre streger. 27. Vil det sige, at hvis den havde været 28, så havde det været 4 streger. For mindre 4 streger den anden dag. Men det der, det er i hvert fald ikke mig. Det er lige før, man rammer 4.000. det er mange penge, man. Det er mange penge. Den skyformation derovre, den ser da helt formidabel ud. Den ligner silke. Den ligner faktisk silke. Jeg håber I er med, at I kunne se det. Den skyformation, det ligner faktisk blå-hvid silke. Silke. Yeah. Jeg har altid set dem kluffy og fluffy og plue og lignet noget, der er blevet fejet væk og sådan noget. Men aldrig silke. Det er sådan sygt ud, det der. Det ser sygt ud. Klokken er rundt og fuld af tulle, tandhjul og alt muligt. Nej, det kan vi ikke sige længere, når vi har digital gul bil. Digital ure, vel, så kan vi ikke sige det. Langt de fleste af os har kun en smarttelefon, hvor der er ure på. Der er ikke nogen rigtigt, der går med armbåndsure længere, ligesom mig. Fordi jeg bare underligt tænker det derfor. Goddag. Jeg aner ikke, hvor du var, men du hilst, og det er så fint. Hvis du bare løfter, piller dig lige i numsen. Klokken er 12, og jeg skal op og hente det eneste barn, jeg har i dag på 12-turen. Jeg sad lidt og tænkte derhjemme, mens jeg redigerede, at det der med, at man et eller andet sted, kærligheden er en svær ting. Og der var noget, jeg gerne vil sige i forhold til noget af det. Fordi jeg synes faktisk, der var noget væsentligt i noget af det. Og det er nemmere at få et overblik over, hvad det egentlig er, når man sidder derhjemme, og så sådan ligesom ved at redigere det og klippe det fra og klippe det ud, eller beslutte sig for at beholde hele skidtet, eller et eller andet den stil. Men det blæser fandme godt en dag. Bussen den var lige ved at bremse der. Eller bussen var ikke, den var i gang. Den bremsede. Jeg har ikke bedt den om bremse. Jeg træder ikke på bremsen. Jeg kører fremad. Jeg kører kun fremad. Der er 1 gear, det er fremad. Ej, der er 6 gear fremad.
Det jeg gerne vil sige omkring det der partner noget halløj, altså ja, det ved jeg sgu ikke, om jeg skal starte det, eller om jeg skal prøve at se, om jeg kan rykke den video derhjemme i stykker, og så tage en bid af gangen eller sådan et eller andet, og så hoppe ind over, og så fryse frame og et eller andet. Jeg ved sgu ikke. Fordi jeg synes, der er nogle ting, hvor jeg sidder og tænker, det kunne have været smart at have sagt det der ved siden af, eller fortsætte den der sætning ud i det der, eller et eller andet den stil. Men igen, altså, det er sgu lige mig, det er jo bare kærlighed, ikke? Det er frustrerende, det er ikke os alle sammen, der kan finde ud af det. Og jeg tror også, det med mine bogstaver, det kræver også lidt, at en person skal gerne være klar over, hvordan man takler sådan nogen. Og hvis jeg nu havde været færdig med, udredning. Hvis jeg var blevet udredet og færdig udredet, og vidste præcis, hvad medicin og hylde jeg skulle være på, var det nok også nemmere for mig at vide, hvad jeg søgte. Fordi jeg skifter mening, som vinden blæser en gang imellem. Så har jeg lyst til det ene, og så har jeg lyst til det andet, og så har jeg måske lyst til det der, men jeg har egentlig mere lyst til det der. Og når jeg så først er inde i det, så er det ligesom om, det er jo ikke det, jeg hungrede efter. Nå, okay, ud igen. Find noget nyt. Altså, det er sgu ikke, det er ikke nemt. Jeg ved ikke, om bogstaverne gør det sværere, eller ej gør det sværere. Men jeg vil sige, jeg har da været i en del forhold. Det må jeg ærligt erkende. Det vil være åndssvært at lægge skjul på det, fordi der er da en del kvinder, der ved, at de har været en del af mig for en periode eller en stund. Og det er da ikke, fordi jeg har lyst til at sidde her og så sige, at jeg er et svin med min diller, eller noget som helst overhovedet. Det er jo slet ikke der, jeg vil hen af. Det jeg bare vil ind til, det er bare, at vi har alle sammen skeletter i skabet. Altså, det har vi. Vi har alle sammen bagage med, når vi kommer ind i et nyt forhold. Det er ganske, ganske få, der kan have lov til at stille sig op og så sige, jeg har stadigvæk min mødom i en alder af 43, altså. Og så har jeg nok heller ikke haft en baby. Det der med at finde kærligheden, det er jo heller ikke bare lige noget, man gør. Og de gange, jeg troede, jeg fandt kærligheden, ikke, der var det åbenbart kun mig, der så det fra min side af. De var ikke enige med mig, eller så var de nok blevet, jo. Kærlighed er en frygtelig størrelse. Den kan få os helt heroppe og ringe, men den kan eddermame også få os ned i kuldkælderen, og den kan få os ned i kuldkælderen over en længere periode. Jeg synes, det er mærkeligt et eller andet sted, at én følelse kan gøre det. Men de siger, at du kan ikke være forelsket mere end 6 måneder. Når de 6 måneder er over, så er der har din krop ikke mere at give af i forhold til det med at være forelsket. Man kan ikke blive forelsket for evigt, men man kan holde gnist i den følelse, man kan holde gang i den fornemmelse i kroppen ved at stadigvæk lyde ind med noget, i stedet for at begynde at finde fejl hos den anden, og hvorfor jeg egentlig sammen med den er, og hvad er det egentlig, den bringer til bordet, som jeg kan bruge til noget, og sådan. Fordi i starten, der ender man med at se alt det søde, og alt det lækre, og alt det dejlige, og alt muligt, og inden man har set sig om, så begynder man at kigge skævt til det, og tænke, det var ikke så sødt og charmerende alligevel, som det var i starten for 6 måneder siden. Der er nogle ting at sige, hvor vi mennesker, vi bare er mærkelige, egoistiske og forfærdelige. Hvorfor var det så sødt i starten? Det skulle jo gerne blive ved med at være sødt, ikke? Det skulle jo gerne blive ved med at have en charme over sig, når man kommer ind i forholdet, og forholdet ligesom skal holdes ved lige, og alt det her. Men begge to er nødt til at byde ind med noget. Det kan jo ikke passe, at det kun er den ene, der skal bringe til bordet, mens den anden bare sidder og forærer og fortærer, eller ikke forærer, men fortærer og mætter sig på det, den anden bringer til bordet, ikke? Altså et eller andet sted, så burde det jo være en 50-50 gaveuddeling. Og der er et eller andet forskruet over det, som jeg ser på TikTok, og er det shorts eller et eller andet inde på Facebook, eller hvad det hedder, reels, eller hvad det hedder. Der er en eller anden idé om, at kvinder de tror, at mænd skal bringe noget til bordet, fordi at de vælger at tage makeup på, og fordi at de har købt det produkt. Jo, men jeg har kun set dig bære det ene produkt den ene gang. Så lad os lige prøve at dividere det ud med milliliter og alt muligt andet. Det var der en fyr, der sad og gjorde. Så kom han faktisk frem til, at hun havde brugt, var det noget med $12 og nogle øre eller sådan et eller andet. Og så passer det med en Happy Meal eller sådan et eller andet i den stil. Mens andre kvinder, de sidder og tænker, altså, han skal, og så skal han bare. Så sidder jeg bare og tænker, prøv lige at være realistisk. Hvorfor skal manden kæmpe for din kærlighed? Hvorfor skal du ikke kæmpe for hans kærlighed? Hvorfor skal det ikke være en 50-50 oplevelse? Hvad er det, der gør, at du er vigtigere, at han kæmper for dig? Fordi hvis han skal gå og hele tiden kæmpe for dig, så går du et eller andet sted og betragter andre mænd, der eventuelt kan være potentielle kærester også. Og så er du ikke 100% i det, I har gang i. Altså, der er bare mange ting, hvor jeg sidder og tænker, for helvede også, mand. Man er 2 til tango, man er 2 til dans, man er 2 til elskov, og man er 2 i et parforhold. Man er ikke en masse ekstra, der sidder i telefonen og ligesom holder hendes skridt i gang, hvis man skal sige det sådan. Holder hende ved lige, eller hvad det nu må være. Altså, det er eddermame bare ud til højre med sådan en pige der, og så finder du den
der har lyst til at byde ind med noget til dig, som giver dig noget. Altså, hvis det er, hvis du er pige og følger med på den her kanal, så er det den anden vej rundt, ikke? Så er det jo herren, der... Men lad være med at være som de andre piger, som jeg lige har snakket om, der vil have og have og have og ikke give en skid. Altså, bare fordi du har en filet mellem benene, er det jo ikke ens betydende med, at det har de andre kvinder altså også, ikke? Du er altså ikke exceptionel på den konto. Og hvis du ikke har noget at byde ind med, som ligesom kan gøre noget godt for det forhold, du er på vej ind i, så skal du måske overveje at kigge lidt indad. Og vi mænd, vi også, jamen vi er heller ikke. Men jeg kan kun tale for mændenes synspunkt, ikke også? Jeg kan ikke komme og sige, at kvinder, de er bare det bedste i verden, fordi det er de ikke. Og mænd er heller ikke det bedste i verden. Der er også rigtig mange grimme mænd, der render rundt og svinger med deres tissemand ud over det hele, og får fjams alle steder og sådan noget. Men der er den her, jeg ved ikke, hvad det er for nogen, hvor de kommer fra, om de er amerikanere, eller hvad det er for noget. Men der er lidt... Meget, meget. Der er noget mørk hud over dem, og de har den her podcast, hvor de inviterer en masse piger ind, og så sidder de ellers bare og skyder alle deres romantiske idéer ned fra en ende af. Sådan virker det i hvert fald på de shorts, jeg har set med dem. Og det drejer sig for de her mænd om at få pigerne til at... Sådan virker det. Det er, hvad jeg har registreret, og jeg har kun set shorts. Jeg har ikke sat mig ned og set en hel podcast. Pigerne kommer ind og har de her drømme om, og den... Jeg tror nok, manden, der ejer podcasten, han er millionær eller et eller andet i den stil. Og de mænd, der sidder derinde til at støtte ham op om den sag her, er noget med, at de også har penge nok i... Altså, måsen fuld af penge. Situationen er den, at han sidder derinde og siger, at han vil ikke... Han kigger ikke på sådan en pige, som der sidder overfor ham, som har været i seng med andre. Og han kigger heller ikke på en, der har børn. Og han kigger heller ikke på en, der har den her snævre tankegang omkring, at manden skal bare komme med det hele, manden skal bare gøre alt, og så skal hun bare sidde og se lækker ud, fordi det er det, hun kan. Altså, der er han bare, han er helt firkantet. Du skal ikke have nogle børn, du skal ikke have været sammen med andre. Er det okay, han har? Ja. At han har noget erfaring, det er okay. Men, og så kan man så sidde her og hisse lidt op over det, ikke, og så tænke, det var da alligevel en grisebas, ham der. Men igen, jeg kan egentlig godt se det. Jeg kan godt se det med, at har du været sammen med andre, eller lad os skære den ind til benet og så sige, har du børn fra tidligere forhold, så skal jeg ikke kun overvinde dig som partner, så skal jeg også overvinde kærligheden til dit barn. Hvis du vælger at skride fra det hele, så tager du barnet med, og det har jeg ingen effekt på, uanset hvad vores forhold det bliver. Så jeg kan godt følge hans tankegang et eller andet sted, men jeg kan også godt... Altså, jeg selv har stået i samme situation, hvor jeg bare har skulle vinke farvel til et barn, som jeg ikke havde nogen indflydelse på. Og ikke havde nogen, men det var der i det forhold, vi var i. Og en af de ting, jeg frygter allermest, det er det der med at være barn, og så blive trukket ud og ind af parforhold, forhold til moren eller faren. Altså, at barnet skal opleve det igen og igen og igen. At mor er ude med riven konstant for at finde en anden mand. Faren er ude med riven for at søge en ny partner. Og det eneste barn, der oplever, det er sådan set bare, at der er ingen af dem, der kan noget, eller bliver sammen med noget. Det er, jeg synes eddermame, det er frygteligt et eller andet sted. Undskyld, jeg siger, men det synes jeg godt nok, det er. Også som barn et eller andet sted. Du får jo lige pludselig ikke et forhold til nogle af de mænd, der kommer ind ad døren. Måske så begynder du faktisk at hade dem alle sammen, fordi de har jo en kamp om morens kærlighed, ikke? Eller ja, hvis det er moren, barnen bor hos, og hvis det er faren, det ved jeg ikke, for det kan jeg ikke udtale mig. Men altså, der er nogle forskellige... Der sad en... Jeg troede, det var en hund, der sad inde i den og kiggede over markeren. Men så drejte den hoved. Det var altså bare... Det var simpelthen en pige eller en kvinde, der sad der og bare kunne lure. Mens manden, han var ude og rive jern. Hvis det ikke var en morfar eller bedstefar eller et eller andet, eller en eller anden, der var ved at vise, hvordan man skulle gøre det her. Jeg har snakket alt for længe nu. Nu har jeg et sindssygt langt klip til i aften. Jeg skal redigere færdig. Jeg er, som sagt, på vej op mod mit 12 barn. Jeg ved ikke, om Überfyrsten kunne finde på noget tos i noget. Det er simpelthen for rart, det der. Han kigger ned og hilser oven i købet. Den der. Jeg ved ikke, om Überfyrsten har noget til mig efter skolepigen, eller om jeg får lov til at køre hjem og så venter jeg på min 14-tur. Jeg har ikke fået noget afbud på den endnu. Så jeg går ud fra, at den skal køres i dag. Så må vi se, hvad hun har at sige til sit forsvar om, at hun ikke skulle køres de andre dage i. Og rende rundt og lave i. Der var godt nok en stærk sidevind derovre fra, man. Lige op mellem to huse, den kom lidt der igen. Så drejer jeg lige over på den anden vej. Over på den anden vej. Yes, yes. Vi ses senere. Der var mange mænd, der var mange bambis.
Så I lige alle de bambier der, man. Der er mange endnu. Og hvis I ikke gjorde det, så var de over på græs. Dengang jeg kørte skolepigen tilbage, der kørte vi samme vej. Så siger jeg, prøv lige at sætte over. Prøv lige at sætte over. Prøv lige at sætte over. De var der stadigvæk, man. Og mega mange bambier. Så siger hun, hvad for noget? Hvad skal jeg se? Hvad skal jeg se? Ah, kan du ikke se det? Så bremser jeg lige, så åbner jeg skydedøren. Så siger jeg, prøv lige at komme herover og se. Hvis du ikke kan se det derovre, så har du så ved du ikke, hvor bambier. Så wow, der er eddermame mange derovre. Yes, det er nemlig det, der var. Og derfor så vil jeg gerne lige vise det, fordi de var der også dengang, jeg kørte den anden vej. Og var det? Og der går nok mange. Fordi sidste gang, vi så dem, der tror jeg, der var en 10-12-15 stykker og sådan et eller andet. Der er eddersproderet mange i den flok der. Er du sindssyg, mand? Jeg fatter ikke, de kan gå igennem skoven uden at blive opdaget. Altså, de må være lidt ligesom en bulldozer. Så har de lagt et område ned her, der lige været bambi. Jamen, nej, en hjerte starter ind i karet. Nej, ikke det. Nej. Jo, nej. Det er han ikke. Ellers så står det bagpå. Jeg vil bare sige, jeg har kørt mit 12 barn. Og jeg er på vej hjem over. Har ikke hørt fra Yberfyrsten, så nu lavede jeg så også et 15-minutters klip den anden vej om kærlighed. Jeg overvejer virkelig, og så det ved jeg ikke, om jeg skal tage. Jeg overvejer mange ting, altså. Men om man skal gå i dybden med det kærlighedspjat der. De tanker, jeg har. Fordi der er nogen, jeg ruller med, og så er nogen, jeg kommer sådan. Og så kommer og inden jeg har set mig om, så er jeg over i tredje led. Fordi at jeg kom lidt væk fra selve linjen. Som for eksempel min bogstav har en tendens til at gøre ved mig, ikke også? Det er det der, de er lige lidt stridgang med. Og det er egentlig okay. Det giver noget flyvskede, og det er jo sådan, jeg er. Der er ikke noget raffel om. Men igen, man har også bare sådan en tanke, der hedder, kunne det ikke være fedt, hvis jeg faktisk holdt en straight line, altså en lige linje igennem min historie, igennem min fortælling og igennem min ditten og datten, i stedet for det her flyvske noget her. Men igen, I don't know. Og ud fra det, da jeg sad og redigerede første gang, så sad jeg og tænkte, her kunne jeg egentlig godt lave et klip, og så smide noget andet af mig ind, der snakker om det, som jeg lige har givet en slip på lige der. Dem tror jeg havde en 3-4 stykker af, hvor jeg sad og tænkte, det kunne være godt lige at få snakket om det der også, og om det der. Og så spørgsmålet, skulle man så slette resten af vloggen og så sige kærlighedsvloggen, eller et eller andet i den stil. Det er eddermame varmt for min lårbær, som den så lige ind den vindue der. Der var en vogn, jeg ikke så. Dammit. Ja, der er også tid, jeg går der. Så lige nu, der har jeg 20 minutter, jeg skal hjem og redigere. Så må vi se, om jeg får lov til at gøre det i fred og ro, eller om Yberfyrsten finder på noget. Only time will show, mate. Only time will show. Vi ses senere, forhåbentlig, når jeg skal over hen min 14-tur. Så ses vi igen. Indtil da. Hold munda. Så håber du holdt dig munter, fordi det er nu klokken er, den er ikke 14 nu, men den er 13:42. Og jeg skal snart køre derover af for at hente hende der pigebarn, der er derovre. Det jeg vil sige her, det er bare, at det var ikke nemt at se, at der var en helvedes masse bambier derovre. Altså havde jeg sagt omkring 70, stedet mellem 50 og 70, så er det ikke ved siden af. Jeg har på et tidspunkt talt til en 40 stykker derovre. Og det er ved at være nogle år siden. Så må det ikke, at mængden er steget siden sidst, jeg var derovre og tælle. Jeg kører over mod min lille lokaltur. Og så tager jeg den, og så ses vi senere, når den er sat af. Så skal vi lige se, hvad der sker der imellem. Om der sker noget der imellem. Vi ses, når lokalturen er sat af. Så kører vi hjem med resten, og det kan se, jeg er på vej over mod mine 15 børn, der har ikke fået noget ud efter min 14-tur. Så totalt lokal. Det gik rigtig godt. Hun har haft det dårligt på det seneste. Og det er hovedet, der driller lidt. Og sådan kan det gå. Det er jo en af de ting, der er med de mennesker, som vi kører med. Det er børn og mennesker med særlige behov. Og det er bare sådan, det er. Ej, vi havde lige en idiot, der lige overhalte en eller anden bil der. Og så kommer han op, og der er en bus, der holder foran mig. Jeg har valgt at give afstand, fordi der er en vej her. Så han overhaler mig. Han overvejer godt nok at stoppe bag mig, og så overhalte han mig, og nu ligger han bag bussen. Og på vej til at overhale den også, rundt om hjørnet, hvor du ikke kan se. En masse af farlige episoder, han lige bragte sig selv i der, faktisk, for at være helt ærlig. Det skal jeg ikke blande mig i. Jeg gør det også en gang imellem. En gang imellem, så taber jeg også fatningen, ryger en sikring, der kommer en blødning. Og et eller andet galt. Hele vejen deroverfra sad hun bare og snakkede om, hvor meget hun har lyst til en iskaffe. Nu er iskaffe ikke min stærke side, men da hun sagde is, og begyndte mine tænder at løbe i vand. Og mine tænder løber i vand efter Vebbestrup fløde soft is, mand. Det kan jeg godt sige, ja. Det smager bare er lidt for godt, det is der. Det gør.
Men jeg er på vej op til Storskolen for at hente mine skoleelever, og det er sådan set det. Og så er det min sidste tur. Vi har min lille pige med. Vi mangler hende derude på grusvejen, det er rigtigt. Ja, det er første og sidste skolebarn. Det kan godt være, at jeg måske eventuelt ikke kan nå, ikke når det, og lave en køretur, mens jeg lukker. Det kan godt være, at det bliver ind i huset, hvis jeg kommer i tanke om det. Sådan, man får den der, gud, jeg mangler noget, jeg har glemt noget. Ja, det er lige præcis en slutning, du mangler, skib og skræk. Gud, det er rigtigt, ja. Ja, nu kan jeg så godt forstå, hvorfor jeg er overhalet. Jeg har ligget på 80, og jeg hægtet de der biler af, der lå bag ved mig lige før. Meget langt af. Helt op på bakketoppen nu. Kører sneglefart. Så kan jeg godt forstå ham der. Så kan jeg godt forstå. Det kan jeg faktisk godt. Men han har jo trailer på, så han må faktisk ikke køre med en 70. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi lastbiler må heller ikke køre med en 70. Men de gør det alligevel. Også ude på motorvejen, der må de heller ikke køre. Er det ikke sådan der? Du har en trailer. Trailer, uanset hvor stor traileren er. Så er det 70. Der er ikke nogen lastbiler, der kører 70, man. De følger 80, og det er det. Og så er der nogen af dem, der ligger på 90, uanset hvor de er. Hvis du vil se ulovligheder, kan du bare kigge dig omkring. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej derover, og det gør jeg nu, og så ses vi senere. Jeg har taget den beslutning om, at nu er der kortere hjem, så jeg er bare nødt til at køre langsommere, for at vi har den samme snak i tid. Så op i anden gear, kom, tør vi anden gear. Er det så, vi gør? Tror jeg filen del på koblingen. Ja. Og prøv lige at tjekke den ud. Det er et braf fag. Den kan brænde gulvet. Aircondition 21 grader, hvis ikke sådan var 29-30 stykker. Fiffa-piffa, siger far så bare. Og vi er ikke engang hen ved sommeren endnu. Fiffa-piffa, siger far så bare. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, og vi havde en, der havde et... Vi havde en, der havde det ikke særlig godt ude på en af de der satellitskoler der. Der har åbenbart været nogle diskussioner om, der måtte man ikke gå ind, og så har man valgt at spytte en lærer i hovedet, eller en pædagog i hovedet, og så har man åbenbart fået en sammensmeltning eller et eller andet nedbrud. Jeg ved ikke lige præcis, hvad der foregik, men ting eskalerer bare lidt for hurtigt, når man har med sådan nogle børn at gøre. Og det er jo så det. Så ved jeg ikke lige, hvad det præcis gik ud på, men det er også lige meget. Pointen er, at barnet kom med hjem efter lidt nedtalning, eller tilrofaldning, eller hvad det nu hedder. Og så derudover, så kommer jeg så op på den anden satellitskole. Der er der så en, der har haft et motorcykelstyrt, fordi han skulle lige lave en fætter ud af gården. Ja, vælger man så at tage sin motorcykelbukser på? Nej. Det gør man ikke. Vælger man så at styre i shorts? Ja. Ja, det gør man. Synes jeg så lidt, man er klogt? Ja, ja det. Ja, det synes jeg. og det bedste af det hele, det er, personen siger så til en af de her børn, der er derude. Lad være med at sige noget til min fruen derhjemme. Jeg gider ikke tage dem på. Men hun har sagt, skal han køre, så skal han køre ordentligt. Og så skal han køre pænt, og så skal han køre iført sit udstyr. Men han kan ikke tage bukserne på. Nu har han... det er fjollet mos. Han har det ikke så godt i bentøjet, fodtøjet eller noget som helst lige i øjeblikket, så det er bare træls at være ham. Men altså, man lærer sin fejl, og jeg sagde det jeg sagde til ham, ikke også, dengang da han fik den der. Han gik fra en rød Honda til den her Kawasaki, og så siger jeg til ham, lad nu være. Det ender galt, det der. Nej, det gør det ikke. Han har styr på det, han kører altid pænt. Ja. Lige indtil du kommer ned på den anden side af den tyske grænse, Danmarks grænsen der, ikke også, landegrænsen der. Så ligesom om, så sker der et eller andet med folk. Fordi der er det jo lovligt at se, hvad de køretøj kan køre. Og jeg tror, han snakkede om 370 km i timen, mand. 370! Damn! Så går det edderspruderet med stærkt, mand. Altså, jeg synes 170-180 i sig selv går stærkt, når biler... Altså, det er der, hvor biler nærmest føles, som om de... De holder ikke stille, men de bevæger sig ikke særlig hurtigt. Så nej, lad os bare sige, Ja. Lige præcis, ikke? Det var ikke særlig snedigt gjort. Og nu skal han hjem til lille mor og stå skoleret. Så nu, det har jeg det rigtig fedt med. Som man siger på tysk, karma is a bitch. Han vælger jo at lade være med at tage de her bukser på, trods der er en, der har peget det ud for at sige, hvad med de bukser? Ej, lad være med at sige til kæresten, eller til konen derhjemme, eller damen derhjemme, eller hvad det nu var for noget. Og det... Så kommer Karma lige og slasker ham i ansigtet, fordi jeg ikke kunne holde balancen. Og det er sjovt nok, vi kommer bakken op, og så tænker vi kommer ned ad landevej, hvor vi kan kigge op til
op til skolestykket der. Og lige deroppe på bakketoppen, der holder hans cykel nemlig. Og så tænker jeg, det var da alligevel et mærkeligt sted at parkere den. Er det for at udfordre mig af skæbnen, eller er det for at udfordre mig, eller det, har det noget med forsikringspenge? Skal den ind under hjulene på bussen, hvis jeg ikke har ordentligt øjnene med mig, eller what? Og så bakker jeg så forbi den, og så i det, jeg bakker forbi den, så drengen, der sidder nede på det bagerste sæde, han siger, den havde eddermame været nede og lægge, mand. Så siger det bare løgn. Ej, den har ikke været nede og lægge, fordi han kører pænt, siger han. Jeg skulle lige lave et fitter i gruset ud af gagen. Så når det mor mig bare. Det er selvfølgelig synd for ham. Men så alligevel ikke, fordi hvis han havde taget sit udstyr på, så er han kommet halvt så meget til skade. Men han fik heldigvis ikke nogen asfalteksem og hudafskrabning, og jeg ved snart ikke hvad. Og så jeg sådan lige inden de sådan trisser af, og jeg så siger, for fanden også, det er for søren og slemme drenge og sådan noget. Nu skal du hjem og stå skole og rette ved lille mor. Så lige det, jeg trækker derfra, så siger jeg, ja, det er jo derfor, jeg åbner døren, fordi mit vindue kan rulle op og ned. Så åbner døren, og så siger jeg, ja, det er jo derfor, jeg holder mig på fire hjul, og så får den noget gas, og så slipper jeg koblingen, så kører jeg derfra, og så spejder jeg bare, poter det i hver, men jeg har forsat alle børnene af, og der er styr på det hele, og så videre. Så der er jo egentlig ikke så meget andet tilbage at sige. Jeg går ind til Kirsten og får redigeret det her, så vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig god weekend og en rigtig, rigtig dejlig dag. Og til jer, der har fået fri for ikke så længe siden, fedt for jer. Til andre, der er lige et par timer nu, så får I også fri. Bare roligt, det skal nok komme. Det skal nok komme. Mit navn, det var Brian, og det her, det var den danske brumbasse. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og husk at holde dem flyvende til næste gang, vi ses. Moin så længe.